Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjær os med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad i alverden skal vi bruge det til her og nu? Velkommen til kunstkalenderen. Det maleri, vi kigger på, hedder En egyptisk pottesælgerske ved Gizeh. Vi ved, hvad Gizeh er. Det er en by i Egypten. Men er der noget i maleriet, der kan gøre os lidt klogere på, hvor vi helt specifikt er? Hvor er vi henne? Det er dagens spørgsmål. Lad os kigge på det. Det kan vi få en fornemmelse af, når vi kigger herover i den venstre side af maleriet. Der er ligesom en åbning ud til noget landskab. Og noget, jeg har været ret fascineret af, det er den der overgang mellem noget gyldent og så himlen. Og hvad er det? Er det sand? Hun har selv beskrevet det på et tidspunkt i hendes bog Brogede rejsebilleder, hvor hun blandt andet skriver: solen stod som en glødende orange på den gule med sand svangre himmel. Så der kunne man jo godt få en fornemmelse af, at det her er en besvangret himmel med sand. Hun skriver i hvert fald, at det var den såkaldte ørkenvind, hvor man fik sand ind i øjne, næse, mund osv. Og hun beskriver også, at det her jo ligesom er den tavle, hvorpå Fata Morgana tegner sine drømme. Meget smuk. Nogle smukke ordbilleder, hun kan skabe. Så er der en anden detalje, og også når hun snakker om Fata Morgana, er der så noget vand i nærheden. At det der, man lige aner meget svagt derude, kan det være noget vand? Det kan i hvert fald være meget, meget svært at se. Men hun har lavet et andet maleri, som minder lidt om vores, hvor man jo helt tydeligt ser noget vand her. En anden indikation for, at der kunne være noget vand, er jo, når man kigger meget tæt på fuglene. Og hvad er det så for nogle fugle, vi har med at gøre? Igen, hvis vi kigger i Brogede rejsebilleder, så har Elisabeth Hjerkav selv beskrevet det. Hun skriver på hjemrejsen, altså hjemrejsen fra Gizeh ind til Kairo, at hun møder blandt andet røde flamingoer, en hvid ibis, pelikaner, svaler og den hjemlige stork. Jeg tror godt, vi kan udelukke svalen, fordi den er lidt mindre. Jeg kunne jo godt tænke mig, at der var tale om en ibis. For ibis er jo en fugl, som betyder meget for den egyptiske mytologi. Det var meget udbredt, at man som offergaver bragte guderne mumificerede ibiser. De ligger faktisk herinde. De har jo også guden Tot, som står for videnskab, magi, skrivekunst og også er måneguden. Men lad os lige se en gang, hvis vi finder vores billede frem her igen. Og en ibis. Kan det være en ibis? Ja, altså man tænker jo nok, så vil måske næbet være lidt tydeligere. Hun nævner også flamingo. Kan det være en flamingo? Det er jo nok heller ikke så sandsynligt. Hvad så med en stork? Ja, den hjemlige stork kan nok ikke udelukkes. Så nævner hun også pelikaner. Og pelikaner har jo faktisk et ret smukt svæv i luften. Men det er som om, der er noget med vingespidserne her. Jeg har været i kontakt med Dansk Ornitologisk Forening, som også forholder sig til fugle. Og fugle har det jo med at krydse grænserne, så de var faktisk i stand til at hjælpe mig omkring det her. De bad om at få at vide, hvornår på året maler hun, og det gør hun jo. Hun er, altså Elisabeth er i Egypten i februar, marts og april, og der er der størst sandsynlighed for, ifølge Dansk Ornitologisk Forening, at der er tale om en baltisk sildemåge. Vi kan ikke udelukke de andre her på hitlisten, men formodentlig er det en baltisk sildemåge. Lad os lige prøve at se
en baltisk sildemåge i forhold til det, vi ser på maleriet. Det er der vist ikke 10 kilometer fra. Så, på spørgsmålet om, hvor er vi, så er vi tæt på noget vand, formodentlig Nilen. Vi er tæt på noget ørken. Og så er vi så også tæt på 3 baltiske sildemåger. Ja. Det var bare nogle detaljer, men der er jo altid noget, der aldrig ingenting.